Hej, det er Johanne og Amelie. Hej Johanne og Amelie. Og vi vil snakke lidt om, eller vi vil lave en film om Bohrs kvantemodel for lys. Og jeg vil starte med lige at redegøre for bølgeligningen, som hedder V er lige med lambda gange F. Og V det er fotonens hastighed, og F det er frekvens, og lambda det er bølgelængde. Så vil vi forklare fotonbegrebet og hvad der menes med, at lysets energi er kvantificeret. Fotonen den er ansvarlig for elektromagnetiske begreber, som f.eks. elektromagnetisk stråling, såsom røntgenstråling, ultraviolet lys, infrarødt lys osv. En foton bevæger sig med lysets hastighed i vakuum. Lys bliver ikke sendt ud som en kontinuerlig stråle, men i små pakker. Det vil sige, at man ikke skal se på lys som en stråle, men som en masse små partikler, der bliver sendt ud. På side 50 i vores Vejen til Fysik B2-bog, der er et billede. Og på det billede, nederst på side 50, der kan man se en kerne med orbitaler rundt om. Og de her orbitaler, det er dem, som elektronerne springer imellem. Og de kan ikke befinde sig mellem orbitalerne, men kun på dem. Nederst på side 50 har vi så også en formel, som hedder E er lige med H gange F er lige med En minus Em. Energien er lige med energiforskellen fra bane M til N, hvor M er den bane med lavest energi. Sådan den formel skal forstås. Så skal vi også forklare billedet øverst på side 51 med emission og absorption af en foton. Billedet viser, at når et atom er i en exciteret tilstand, vil den afskaffe sig med noget energi. Det gør den ved, at en elektron hopper ned i en lavere orbital og afskaffer sig med noget energi. Denne energi bliver sendt ud i form af en foton. Absorptionen af et foton er, når et atom bliver ramt af et foton og får noget energi, og så derfor er det så, at elektronen hopper ud i en højere orbital. Vi har så også fået til opgave at løse opgave A2, som var nogle vedhæftede opgaver. Og vi skal beregne bølgelængden, og vi kender energien, så ud fra energien kan vi bruge formlen E er lige med HC divideret med lambda. Og lambda det er jo så bølgelængden, som vi skal finde. Og den kan vi isolere, da vi både kender energien og H, og C som begge to er naturkonstanter. Og resultatet bliver så 9,21 gange 10 minus 7 meter. Den her app, den viser princippet i en spektrallampe, og så vil vi så forklare, hvad en spektrallampe er. En spektrallampe det er et glasrør, som indeholder en fortyndet gas eller et metal, det er så dampe. Og ved at sende højspændingen igennem, kan man excitere atomerne og observere udsendelsen af lyset med et spektrofometer. For atomer de fås direkte linjer, som svarer til de enkelte elektroniske overgange. Vi sætter lige her spændingen til 23. Og så skyder vi en elektron ud. Det vi kan se, det er, at når elektronen kolliderer med kernen her, så stiger elektronenergien. Det der sker, det er, at elektronen her, den her elektron, den ligesom passerer kernen, og så rammer den en anden kerne, som bliver skudt ud, men så også tilbage igen. Det kan man se over på det skema her. Der kan man se, der er en elektron, der bliver skudt ud. Så rammer den så en anden elektron, som bliver skudt ud, og tilbage igen. Det er de der bølgestreger her. Og i den proces, hvor at en anden elektron bliver skudt ud og tilbage igen, der bliver så også udgivet en foton. Hvis vi sætter spændingen op til 30, og så skyder en elektron afsted, så kan man se, at det går lidt hurtigere, og så kan man også se, at energien bliver lidt højere. Og man kunne se herover i skemaet, at der er også to fotoner, kan man se, at den ligesom bliver skudt tilbage i sådan, hvad kan man sige, steps. Den bliver ikke skudt tilbage med det samme, men ligesom herfra og så dertil.